Højskolen kalder, højskolen kalder, højskolen kalder. Går den her bil til højskolen? Ja, værsgo at sætte indenfor. Vi kører med øjeblik. Således er i dag den 3. november. Tusinder af unge mænd landet over på vej til højskolen. Jo, ser du. Og så var jeg tænkte nu, der er ikke så meget for mig at lave her i vintermåneden. Og ved de møder, vi fik arrangeret i ungdomsforeningen, var der så meget, jeg gerne ville have nærmere rede på. Faren havde også fortalt en del fra sin højskoletid. Jamen, kan du nu også klare det økonomiske? Ja, jeg har jo lagt lidt penge til side, og i går fik jeg besked om, at tilskuddet var i orden. Tillykke med det, min dreng. Det kommer du ikke til at fortryde. Nej, det håber jeg heller ikke. Ja, hvorfor ikke på højskole? Nu er en kæld gang i sommer, og der bliver alligevel ikke noget her i vintermånederne. Så hvorfor ikke benytte tiden til at lære noget? Selvfølgelig skal du på højskole. Det kan jeg følge sig. Men du har jo godt arbejde. Man har aldrig bedre arbejde, end man har tid til at tage en vinters højskoleoverlov og få nogle tanker ind i bolden. Tja, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Og nu kommer han her sammen med andre unge, der hver især har haft sin grund til at søge højskolen. Goddag. Det første spændende punkt er værelset, der skal være ens hjem i 5-6 lange måneder. Der har mor nok haft en finger med i spillet gode hjemmestrikkede sager. Nå, det er tobakken nok også. Her har vi københavneren. Vi kunne ved, om det her dobbeltværelse er noget for ham. Goddag, goddag. Du lader nok, som du er hjemme. Første måltid højskolemad. Solid kraftig suppe i stedet for surrogatkaffe og surrogatvinerbrød. Det er jo noget af en overgang. Det giver appetit at komme på højskole. Der går sjældent mange dage, før det hele ligner en stor familie. Så. Nu ikke få lov at læse sin avis i fred. Men højskolen er netop ikke skabt for den ungdom, der bare vil have det rart, spise godt og sove godt, men for den, der ved, at mennesket ikke lever af brød alene. Det var Grundtvigs idé, som han aldrig tabte af syne, at folket måtte skoles for at kunne styre.
alvorligt og ridderligt akademi, eller hvad man vil kalde en sådan højere anstalt for folkelig dannelse og praktisk duelighed i alle hovedfag, det er åbenbart det store savn i alle lande. I 1844 byggedes den første højskole i Rødding i Sønderjylland som en grænseskole for danskhed. I denne lille bygning, der kaldes Florshus, begyndte for 100 år siden den danske folkehøjskole. Den bruges endnu i dag af Rødding Højskole. 1851, omtrent samtidig med at Danmark blev et folkestyret land, begyndte Christen Kold sin lille bondehøjskole i Ryslinge på Fyn. Christen Kold sagde til de unge kærle: "I mit hjem havde vi et stueur, som kunne gå i 8 dage, når det først var trukket op. Men jeg skal trække jer sådan op, at I aldrig mere går i stå." Og da Rødding måtte lukke sine porte efter 1864, rejstes ved den nye grænse Askov Højskole. Dengang et lille bondehus, nu en hel højskoleby, landets største højskole, et slags højskolernes universitet. Af den ringe begyndelse at vokse noget stort, tabte vi udad og det ind. I dag står ca. 60 folkehøjskoler ud over landet, parat til at modtage Danmarks ungdom, mangfoldige som de vækstende egne. Rødding i Sønderjylland, Ryslinge på Fyn, Krabbesholm, en gammel herregård ved Skive, Brøderup i Sydsjælland, Triers Vallekilde i Hornsherred, begyndte i det små som de fleste skoler, vokset med bevægelse. Gymnastiksalen 1884. Specielle skoler som for eksempel Idrætshøjskolen i Gerlev, Gymnastikhøjskolen i Ollerup, almindelige folkehøjskoler som Antvorskov ved Slagelse, Engelsholm, en af de yngste højskoler oprettet på et gammelt slot på Vejleegnen, Fyns Stifts Husmandsskole, skoler båret af særlige religiøse retninger, Indre Missions Højskoler i Haslev, eller social-humanistisk vækkelse, Arbejderbevægelsens Højskole i Roskilde, og så til byen nåede højskolen, Borups Højskole i København, den internationale højskole i Helsingør, højskolebevægelsen blev også en inspiration for vores nordiske naboer. 56 folkehøjskoler i Sverige, 49 i Norge, 59 i Finland. I alt over 200 i hele Norden. I dag, som for 100 år siden, lyder det levende ord fra menneske til menneske om danskhed, nordisk ånd, tro og frihed, om det største, menneskelighed. I dag i filmens, radioens og pressens tidsalder kunne det måske synes som grundvis levende ord fra højskolens talerstol kun var en svag røst i døgnets skrå. Men mere end nogensinde behøver vi den manende stemme om at trænge ind bag det udvendige, bag teknikkens og forlystelsernes virvel. Vi søger slægtens spor i stort og småt, i flinteøksen efter harvens tænder, i mosefundets smykke plumt og råt, i kirkens kvadre lagt af brede hænder. Hvert skimlet skrift, hvert skjoldet alterbog, har gemt et gran af slægtens ve og våde. Nu skal de røbe mig, hvad vej jeg drog, og løfte mig en fli af livets skål.
Bøgerne kan være overvældende nok. Hvor skal man begynde, og hvor skal man ende? Højskolen har i vort tid taget et nyt middel i sin tjeneste, når problemerne skal klares. I studiekredsen åbnes i mere end en betydning den rigtige bog for den ungdom, der måske kun før har ernæret sig ved ugebladsnoveller. Jeg var ikke klog, mand. Landbrugerne er kun en tredjedel af landets befolkning. Jamen landbrug, det er dog stadigvæk det bærende erhverv. Ja, ja, det er godt. Lad os få to sammen i en læg om det næste gang. Ja. Ja, når man virkelig skal begrunde sin mening, er det ikke så let. Hvordan staver man forresten til interesse? Ja, det er vist bedre. Industrialisering er også et vanskeligt ord. Det bliver vist nødvendigt at opfriske skolekundskaberne. Thank you.
det bedste højskolen kan give er måske, når alt kommer til alt, kammeratskabet. De sene nattetimers fortrolige samtaler med udveksling af synspunkter mellem rigere og fattigere, mellem jyder og sjællænder, landbo og bybo. Her findes måske mere end i noget andet Grundtvigs skole for livet. Kan man så få nattero? En højskole er et samfund i det små og tåler ingen asociale væsener. Hver enkelt er ansvarlig for skolen. Alle må virke positivt med, ellers hører han ikke hjemme her. Højskolen er et folkestyret samfund, der appellerer til selvdisciplinens svære kunst. Straf over misstæderne! Vagtværnet træder i funktion. På disse små højskoleværelser er lagt mange kim i dansk ungdom til tanker, som senere har sat frugt i praktisk arbejde, i drøm og digtning. Men foråret nærmer sig, og med det uro. Tankerne søger igen væk fra højskolen. Klokken ringer for sidste gang. Jason. Går igen ud i livet. Hverdag igen. Og dog som dagene går op der mere end en, er der dog er sket noget den dag. Som trådene forbinder egen med egen, og mand med mand, forbinder højskolen kammerater landet over. Et sted ligger en højskole. Men denne gang har den fået sommerkjolen på. Også garn nok. Nå, de har hamstret.
farvel til kæresten, det slips. Ja, jeg tænkte det nok. Men lad os nu se, hvad det er. Der tænkes åbenbart også på fremtiden. Ja, det er jo noget andet end Kallenes broderier. Det er åbenbart et meget vanskeligt problem, der skal klares her. Far er til møde. Mor i biografen. Peter til boksekamp. Og søster hos frisøren. Ja, hvad bliver der så af hjemmet? Selvom timerne hos forstanderen er interessante, så lokker jo sommeren udenfor alligevel. Marie. Her. Ellen Petersen. Her. Niels Signe Lindegaard. Her. Tut. Her. Gerda Duelund. Her. Der er nok noget mystisk ved det brev. Nå, frimærket er på skrå. Det må vist hellere læses i ensomhed. Pakke til Ulla. Så bliver der fest på nummer 17. Hver sommer har hver højskole et par store dage. Elevmødet. Der mødes vinterskole og sommerskole. Ung og gammel fra nær og fjern. Der mærkes det, at højskolen kan være egnens centrum. Og her skabes den videre samfølelse, der bærer skolen op.
Der lyder alvorsord, og der spilles komedie. Men det ville jo ikke være nogen rigtig friluftskomedie, hvis ikke en lille byge forfriskede publikummerne. Om sommeren er mange højskoler også hjem for kursus af alle slags. Her mødes hele folket virkelig. Husmødre, lærere, arbejdere, professorer, unge, gamle, ægtepar, forlovede og forventningsfulde. Her taler forstander Hans Lund ved Rødding Højskoles 100-årsfest. Hvert år strømmer tusinder af unge gennem højskolen og ud igen i det danske samfund. Tilsyneladende er alt som før, slid og slæb for det daglige udkomme. Og dog har højskoletiden hos mange vagt en livsmelodi, som kan bære i hverdagen. Stævner, i foreninger og på folkemøder, i sogneråd, amtsråd og kommunalbestyrelser, i kirken og i kunsten, i folkets øverste råd sidder mænd og kvinder, der engang er sat i bevægelse af et højskoleophold. Skal folket styre, må første lære sig selv at kende, sin Gud at ære, og vise de livets love respekt, som gælder den hele menneskeslægt.